Hej Ildtegn! Så var det tid til lige at lave en ny video. Jeg havde lige 5 minutter inden at jeg kører til Randers, og derfor skal Ildtegnene selvfølgelig lige forkæles. Til dem der ikke er klar over, hvad Ildtegn er, så er det vædder, løve og skytten, den her video resonerer til. Jeg har trukket nogle kort, og lad os komme i gang. Det første kort, jeg har trukket, det er 4 svær. Så det er vigtigt, at du, kære Ildtegn, husker at restituere resten af maj måned. Få slappet lidt af. Få lyttet til din intuition. Fordi du har lidt svært ved at mærke dig selv. Vi kan se, at månen den er kun sådan et lille bitte stykke af den tilbage. Så du er ikke så god til at mærke efter, hvad er det, der sker herinde, hvad foregår der deroppe, og hvordan harmonerer alt, hvad der sker inde i min krop. Så træk lige stikket en gang, og så få mærket efter, hvordan du har det. Fordi du skal altså træffe et valg. Du skal finde ud af, hvilken retning du skal gå, om du skal gå mod højre eller mod venstre. Og du er altså lidt forvirret. Du ser sådan farlig skræmmende ud ved at kigge til den her vej, men du ved også, der er en anden mulighed. Så hold lige øjnene om vågne for eventuelle muligheder med nye skift i dit liv. Det kan være alle former. Det kan være, at du skal flytte rent fysisk. Det kan være, at du har taget et kursus i noget selvudvikling, der gør, at du overvejer, om du måske skal trække teltpælene op og finde ud af, om du måske helt skal sadle om rent arbejdsmæssigt. Det kan være i forhold til venskaber. Der er mange muligheder, netop også fordi det er en generel læsning, så det må du lige tænke over, hvordan det passer på dig. Og så har vi Queen of Swords, sværnes dronning, som sidder på hendes trone, og sværnes dronning, hun er stærk til at kommunikere. Så selvom du skal træffe et valg, en beslutning om, hvilken retning du skal gå, og selvom du har lidt svært ved at mærke efter, hvordan du reelt har det, så er du egentlig meget god til at sætte ord på, du er meget god til at formidle det til omverdenen. Det, der er utrolig vigtigt, at du gør i resten af maj måned, det er, at du får danset, fordi det næste kort, det er dans. Der har vi i øvrigt månen i baggrunden, så det fortæller, at hvis du bevæger din krop til noget gymnastik, det kan være i form af noget yoga, i hvert fald noget kropsbevægelse, så vil du altså føle en større connection til din intuition og til dit højere selv. Og det vil altså skabe balance for dig, og du har i den grad brug for at få balance. Så Ildtegn, I skal mærke efter, så I kan få truffet den her vigtige beslutning. Jeg ønsker dig alt held og lykke. Få en fantastisk maj måned, og vi ses i juni. Hej!